Vinso er din dedikerede partner inden for IT-service og konsulentydelser. Vi er Microsoft Guld-certificeret, og derfor er altid på forkant med udviklingen inden for Microsoft IT-løsninger. Ved Vinso Neo tilbyder vi en nyskabelse inden for softwarevedligeholdelse, der effektivt letter din IT-afdelings hverdag og giver store besparelser. Vinso Neo er udviklet ud fra vores erfaringer med nogle af Danmarks største IT-installationer, som Skat, Pharma og DSV. Teknikken bag Vinso Neo er baseret på Microsoft System Center Configuration Manager. Vinso Neo overtager en række tidskrævende opgaver for din IT-afdeling og giver derfor større frihed til vigtigere opgaver. Når din virksomhed skal have nye arbejdsstationer, installerer Vinso Neo automatisk ny software, uden at din IT-afdeling skal gøre noget, som Vinso Neo også reinstallerer programmer på allerede eksisterende arbejdsstationer. Og der kommer opdateringer til virksomhedens programpakker, så sørger Vinso Neo for at udvælge de vigtigste og mest nødvendige opdateringer og automatisk installere dem. Sidst, men ikke mindst, er Vinso Neo den mest effektive måde at opgradere Windows på, så din virksomhed undgår dyre implementeringsprojekter og nedgang i produktiviteten. Vinso Neo er en decentral løsning, hvor alle aktiviteter i forbindelse med vedligeholdelsen af din software foregår hos Vinso. Vinso Neo omfatter også et servicemodul, så din virksomhed løbende har kontakt og døgnet rundt kan bestille ny software, opgørelser over softwareforbruget samt en lang række andre ydelser. Vinso Neo er fremtiden inden for softwarevedligeholdelse. Den effektive og sikre løsning, der frigør din IT-afdeling og giver din virksomhed store besparelser.